Hej. Jeg har fået mit Mundi Craft Kit fra Tonic Studio. Og lad os se, hvad der er indenfor her. Jeg tager det lige altså ud af min æske her, der er ikke mere i. Lad os se, hvad der er i. Jeg skal lige have os med over på computeren. Så I må lige give mig 2 sekunder. Det ser ud som om, at vi er med. Der er meget ringe kvalitet, kan jeg se. Nå, vi slukker lige lyden her, og så prøver vi lige at se, hvordan det kommer til at se ud. Men jeg har simpelthen fået mit craft kit her. Og det her, det er kun en udpakning, og ikke andet. Der er selvfølgelig en lille sticker, som der plejer at være. Og det er ganske fint. Rigtig juletema-agtigt. Jeg havde ikke fået fjernet lyden. Sådan der. Og så ligger der lige sådan en her. Med Tonic Storage Ranged. Der kan man købe tasker. Og nogle beholder af en eller anden art. Sådan nogle der. Ja. Og så er der sådan en fin pakke her, som der bare er blevet poster, eller bare blevet ødelagt til lidt øv. Det kunne have været rart, hvis det havde været nede i posen. Så man kunne have genbrugt posen her. Men det kan man ikke engang. Nå. Jeg har ikke engang en saks her, det er klart. Jeg må bare rive den op. Det er da ikke nok at være. De har droppet alt for tunge ting ned i den her lille stakkels pose her. Det var lidt synd. Nå, lad os se. Der er en saks her. Og den skulle være rimelig god, har jeg ladet mig fortælle. Lad os se, jeg har en tang hernede. Jeg kan da lige klippe dem her. En tang skal der til. Nå, lad os se her. Tonic Studio. Den ligner meget den fra Tim Holstad. Der er bare ikke de der hakker på. Som der er på Teams Holst. Og de siger, at den skulle være rigtig god til at lave fussycut, altså klippe ud, udklipninger. Og så er det titanium. Aha. Ja. Yeah. Den mærkes nu meget god. Og det vidste uanset, hvordan man har den. Så både venstrehåndet og højrehåndet kan bruge den. Så det er jo meget fint. Det er jo rigtig godt. Nå, lad os se her. Så kan vi bruge den nu jo. Så har vi en paste af en eller anden art, tror jeg. Det er Nuvo Glimmer Paste. Og den er blå. Meget fed blå. Det minder lidt om den, jeg fik i en større flaske på et tidspunkt. Det er for at give noget diminution, står der her, og så er det med noget glimmer. Shiny. Mm. Og hvad har vi her? Så har vi de der sequins. Ice White. Man kunne få 4 forskellige slags, eller der er en. Man kan få en ud af de 4, der var nu her. Så det var en random en. Og jeg håbede på, at jeg fik den helt hvide, fordi jeg har ikke nogen helt hvide. Eller så skulle det være den helt blå. Men jeg fik den helt hvide, så jeg er ovenud lykkelig. Jeg ved ikke, om I kan se den her.
Jeg kan også lige åbne op. Det kan der ikke ske noget ved. Så skulle de gerne sidde op i låget her. Og prøv at se en shimmer, den har. Altså virkelig sådan en fed glans. Kan de slippe på mine fingre? Kan de slippe? Sådan der. Prøv at se her. Virkelig, virkelig flot. Jeg er helt syg med den her, så jeg bare... Jeg er glad nu, at jeg fik den her. Og så har vi en ny lim fra Tonic Studio. Det hedder Craft Tacky Glue. Super Tacky PVA. Og det vil så sige, at der skulle gerne ikke være vand i den her glue her. Eller lim. Den er anderledes for den lille flaske der. Jeg fik også tidligere. Den har ikke stående her. Den har jeg over på mit arbejdsbord, kan jeg se. Men det smarte ved den her, det er, at der er en lille tip her i. En lille bitte, bitte en. Og når det er, man sætter den op i her i låget, så lukker den automatisk, på grund af, at der er den der lukning nede i her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Der er den lukning inde i midten her. Og den går ind og lukker tæt. Så den skal man endelig huske at putte på, når det er. Det fede også ved den, det er, at den kan stå op. Sådan der. Så din lim bliver ved med at løbe ned, men den løber ikke ud. Og den kan ikke løbe ud, på grund af, at der er det dip standet i. Så den kan stå op. Og så har de gemt et eller andet hernede i. Er der mere? Og så det der Craft Perfect French Blue Stipped Baker's Twine. Det er bagesnor, som de kalder det så fint. Og der kan man også skille det blå og det hvide fra hinanden. Og det er altså noget rigtig stærkt noget. Jeg fik noget på et tidspunkt, der var sådan noget... Jeg skal have den hernede i, faktisk. Så den ikke lige her. Jeg fik den hvide her. Jeg mener, det er den her. Eller også er det den her. Nej. Det er ikke nogen af dem her, nej. Det er det ikke. Jeg kan ikke finde den anden. Den her købte jeg over i Netto jo. Nå. Men der er den her, de siger i hvert fald, at den skulle være rigtig, rigtig stærk og syg med, og det hele, så det vælger vi at tro på. Så er der igen en, en spray. En mist, som de så fint hedder. Og der er noget sparkle. Creative. Det er noget, der skal bruge. Altså, den hedder Silver Smoke. Og den skulle gerne lægge sig på dit projekt, der du er i gang med at lave. Og så skulle den gerne lægge sig i nogle fine klatter. Du kan også vælge det, at du sprøjter først. Du ryster den selvfølgelig først, allerførst. Og så sprøjter du den, og så tager du din pensel og maler ud. Det kan man også sagtens gøre, sådan, så du får en jævn overflade. Men jeg laver nogle, jeg laver en film med, hvordan jeg bruger det her sæt her. Og så er der en, det ligner en blå. En Nuvo Crystal. Drops. Og den hedder Wet Growth Blue. Det er også meget flot. Og så er der en vintage. Hvordan jeg ved, det er en vintage? Det er den måde, som de har lavet flasken på. Nej, det er sgu en stone. Undskyld. Det er rigtigt, at de laver dem også i de der firkanter nu jo. Der er lige en motorbølge, jeg beklager. Og den hedder Calc White. Det er en stone drop, det vil sige, at der er sådan nogle små sten nede i. Supersten, det er lidt gerne. Nå, så kommer vi hertil. Der er selvfølgelig mappen her, hvor der står, hvilken månedskit det er. Det er nummer 26. Så er der så de her. Jeg lige vil skrive den om her. Sådan der.
der så de her stempler med. Og der følger også dies til. Både til det store og det lille snifnuk. Der er nogle ekstra tags der, man kan lave. Og de der, de er til, de der stempler, der er hernede. Og så er der så sådan en her. Og den er lidt tricky. Fordi hernede i, der er der rigtig mange dies i med sig selv. Der er den helt store, der er en lidt mindre. Og så er der to slags, hvor det er, at du kan lave det på din kugle. Med om du vil have det den her, eller om du vil have det den her. Og jeg kan se, at jeg var ikke helt med ind i, jeg beklager her. Og det samme er der også heroppe. Her der er en, og her der er en, og der, og så den ydre. Og så de to, der sidder her, det er simpelthen til at lave en lomme til de her. Hvis man er i tvivl om, hvis der man har fået sit kit, man er i tvivl om, hvordan man gør tingene, så gå ind på deres Facebook-gruppe, der hedder Tonic Craft Kit, eller så er det Tonic Studio, det kan jeg ikke helt huske lige nu, eller ind på YouTube, og så skriv det, og så vil de komme frem med alle de her fede idéer, som de ellers laver. Og der er mange ombud, der laver det. Og snart vil min YouTube også være fremme, så man kan se det, når man går ind og slår det op. Nå, vi kigger ned i den her fine halløj her. Skal vi se. Wow. Jeg skal lige have det sidste papir med ud her. Vi sitter fast. Sådan der. Det er bare min opgørelse over, hvad der er for nogle ting. Og den første her, det er sådan en shimmer-agtig. Og som de altid har lovet, så skal man gerne kunne køre henover, uden at få glimmer på sig. Det kan man så ikke helt, kan jeg se. Man får lige glimmer på sig af den her. Så den her skal man ikke bruge til operationsskriv hjem. Hvis det er, de får glimmer på sig, de stakkels soldater. Og den her har vi jo haft før også. Den er meget kraftig. Meget kraftig karton, det her. Og den her, den har jeg også haft før, men bare i andre farver. Og det er simpelthen så flot. Og så er den hvid på den anden side. Bare se, den er sådan lidt shimmer-agtig. Og så er der en helt lyseblå. Og det er en en linning. Så er der sådan en her sjov en her med nogle sjove effekter i. Der ligner fjer eller blade eller jeg kan ikke helt vurdere det. Og så skal jeg nok lade være med at blende jer helt. Men så er der sådan en shine her. Og den sidste. Det er en grøn. Jeg ved ikke hvorfor lige det er en grøn, og så er den gået i stykker. Den skulle så have været blå, men ja, hvorfor ikke? Yes, det var hvad der var i Tonic Studio kittet den her gang. Og jeg vil sige, det meste af alt det her, som jeg får i min månedspakke af papir, det kan også købes ind på Hintes Hobbyverden. De kan godt, rigtig godt lide Studios, eller det der Craft Perfect mærket. Og man kan også købe Nuvo Drops derinde, og jamen, du kan købe simpelthen så mange ting derinde, så hvis man ikke har lyst til at abonnere på selve Craft Kittet, så kan man enten gå ind på deres, altså Tonic Studio Craft Kits hjemmeside og bestille varerne, eller man kan gå ind på Hintes Hobbyverden og købe nogle af papirerne, hvis det er, man har lyst til det. Det var sådan lidt for i dag. Og jeg laver selvfølgelig en film på et tidspunkt, hvor det er, jeg bruger de her remedier, der er her. Plus måske lidt ekstra, hvis det er, man skal have noget pynt eller noget på, ikke? Men det var det. Og så var der selvfølgelig også den her. Og ellers så kan man gå ind på den der hedder 3xw tonic-studios.com.
og så kan man kigge derinde. Så ja, rigtig god fornøjelse, og vi ses. Hej hej.